Hos os i NTC Roads er sikkerhed udtalt vigtigt. Der er ingenting, der er vigtigere for os, end hvis man er kommet rask på arbejde, kommer man også rask hjem igen. På alle niveauer starter et hvert møde med, at vi taler om, hvordan er det gået inden for sikkerhedsområdet. Har der været nogle uheld? Hvad var det for uheld? Hvad kunne vi have gjort for, at de ikke opstod? Det er et fast første punkt på samtlige dagsordener, og det er en måde dels at tage ved lære på, men jo også en måde at betone vigtigheden af det her område. I NTC Roads i Danmark er vi 3 divisioner og ca. 1200 medarbejdere, som prøver at arbejde hen imod en bedre integration af arbejdsmiljø og sundhed i det daglige arbejde. Og med ledelsens fokus, så er det jo meget nemmere for os at forankre tingene, fordi at det er legalt at snakke sundhed, og det er legalt at snakke trivsel og arbejdsmiljø generelt. Der er supporten, når vi kommer med problemerne nedefra os. I NTC er vi jo inden for entreprenørarbejdet, og der har der jo historisk været en form for machokultur. Men ved at italesætte det her, der synes jeg, vi har opnået den forandring over de senere år, at nu er det blevet helt legitimt, at man tager i højere grad vare på sig selv og tager vare på hinanden på en bedre vis end tidligere. Så jeg synes, vi er kommet langt. Vi er ikke i mål, men vi er kommet langt. Hvis vi skal nå vores mål om 0 ulykker, så er vi nødt til at tænke mere integreret i den måde, vi arbejder på. Vi er nødt til at kigge mere på arbejdsmiljøet generelt. Vi er nødt til at holde sundhedsaspekterne inde, men også prøve at bygge trivselsdelen ind, så vi får det hele billede af, hvordan det ser ud. Det er også vores oplevelse, at det er vigtigt, at alle forstår, at uanset hvor man er i hierarkiet, så har man en opgave, der skal løses. Organisationen skal gøre noget som organisation. Ledelsen, starten hos mig selv, men så strålende ud gennem hele organisationen, skal gøre noget på alle niveauer. På det enkelte hold eller den enhed, man indgår i, skal man tage vare på hinanden i den konkrete situation, og som person skal man tage et ansvar for sig selv. Først når vi har magtet at få den kulturelle forandring og komme ind i hovederne med folk, kan vi nærme os vores vision, som er 0 ulykker. Hjelmen er vigtig, men det er nok så vigtigt, at vi er kommet ind holdningsmæssigt i hovederne under hjelmen. Jamen altså sygefraværet i NTC Roads er faldende, og generelt så har vi et rigtig stort fokus på sygefraværet, men tror også, at vi ved at styrke vores sundhedsindsats kan få det endnu længere ned. Udviklingen i ulykker de sidste 24 måneder har været stødt nedadgående. Vi er gået fra en forholdsvis høj ulykkesfrekvens til et yderst acceptabelt niveau, men vores bestræbelser er jo stadig at nå de 0 ulykker. Nu har vi arbejdet i NTC med sikkerhedsområdet i rigtig mange år. Vi er kommet langt. Det, der er udfordringen, det er jo, hvordan kan man meningsfuldt nyorientere det, så vi kan vedblive at fastholde interessen hos den enkelte. Det er en stadig udfordring. Og der har vi behov for at få hjælp udefra af og til at inspirere os, således at vi kan komme længere, uden at vi taber det, vi allerede har opnået.